Og lægge få en legeplads. Er det alle de voksne, der gerne vil have en legeplads op på Grønland? Bærene, de har så mange penge. Og så mangler de til at... Der mangler det ikke færdigt nu. En legeplads ligesom? Ja, jeg mangler lige noget lilla. Lilla, det er herovre. Hvad er der, Brian, hvad er der, hvis nu det skal være en god legeplads? Hvad er der så? Hvad skal der være? Der skal være sådan noget, der smule ting. Og så skal der være sådan nogle der lege. Lad mig lige. Og så er der lige forret. Og så nogle der træer.